I morgen er det Black Friday, og det fejrer vi i CPH Bike Shop. Vi har sat vores elcykler helt vildt meget ned. Der sætter vi også vores Sparta Secret ned med hele 5.500 kroner. Cyklen har remtræk og centermotor. Den har trinløse Enviolo-gear og det nye Bosch Smart-system. Og du kan faktisk allerede få tilbuddet nu. Her i butikken har vi alt fra udvendige gear til indvendige gear, elcykler, almindelige cykler. Vi har sågar også børnecykler, og som du kan se her, så har vi både Batavus, Sparta, Trek og meget mere. Alle de her cykler skal faktisk bare sælges. Og hvis vi lige lader billedet stå lidt, så her der har vi en Batavus Finesse, som bliver sat hele 6.000 ned. Og lige ved siden af, der har vi en Batavus Power Pro, som bliver sat hele 9.000 ned. Kunne du godt tænke dig bare en cykel, som er super nem at holde og er meget vedligeholdelsesfri? Og kunne du godt tænke dig en i en fart? Så prøv at komme forbi og forhandle dig til en god pris. Vi har rigtig mange cykler her i Holmbladsgade 38.